Dette århundredes længste solformørkelse kunne i nat ses i Indien og dele af Kina. 6 minutter og 39 sekunder solformørkelse, her set i hurtigt tempo. En solformørkelse med denne varighed vil først gentage sig om 123 år, siger forskere. Så i Tokyo var det på med brillerne og nyde synet. Selv Søløven havde fået UV-briller på. Og i Indien flokkede farvet klædte mennesker om dette smukke syn. Andre så solformørkelsen fra oven. Og 1-2 minutter, der er sådan en nazara, at det er bare